så tror jeg ikke, der bliver nogen helhedsplan. Fordi der skal være plads til altså andre boligtyper, tæt lav bebyggelse, der skal være plads til uddannelsespladser og arbejdspladser, og der skal også være mulighed for at bygge nyt og skabe nye kvarterer. Det ved vi fra internationale erfaringer, at det skal til for at forandre den her type boligområde. Der skal forandring til, fordi i dag er det ikke attraktivt at bo i Gellerup. Der står masser af lejligheder tomme, og der er meget større udfordringer i Gellerup end i resten af Aarhus. Og det skylder vi både beboerne i Gellerup, men også resten af Aarhus at lave om på. Så jeg tror, der kommer nedrivninger, men det er jo ikke ens betydende med, at vi ikke kan lytte til nogen af de indsigelser, der gør, og tilpasse planen efter de velargumenterede indsigelser, der måtte være.